I denne video der vil vi vise dig, hvordan du kan pippe din flydering helt vildt, så du kan få elmotor, transducer, ekkoloddskærm, bord, kopholder, stangholder, kameraholder, alle mulige fede fittings, alt hvad du har brug for at fiske super effektivt og mega komfortabelt. Det vil vise dig, hvordan du kan sætte på, både så du kan f.eks. få elmotor på din almindelige flydering, eller du kan få hele den dyre model med alle fittings og det hele på en større flydering, som den her Flow Plus er lavet til at kunne sætte alle de her ting på. Med mig, der har jeg Lars Fridtjof Nielsen fra Garmin, der vil hjælpe med at vise, hvordan vi sætter alle de her dele på, og snakke lidt om, hvordan vi bruger det hele i praksis. Så du kan roligt glæde dig til en super opgradering af din flydering. Ja, man må sige, at Jens og jeg har fået os en ny hobby i hobbyen her. Det vi har set er, at flyderingsfiskeri er især i Benelux fuldstændig eksploderet i popularitet. Og vi tror helt klart, at det har en plads både i Nordens fiskeri generelt, men i hvert fald også i vores fiskeliv. Altså det, der har gjort, at det har fået den her popularitet lige præcis i Holland og omegn, det er faktisk Flow Plus her, den her motor, som sidder nede under bælgebåden her, og som en trådløs fjernbetjening oppe i båden her. Man kan sejle frem og tilbage med motoren her, og så styrer man i øvrigt med sine fødder. Det giver en enorm mobilitet i ens fiskeri, og har bare taget det her fiskeri til en helt anden dimension. Så i og med, det er et hollandsk firma, som har opfundet den her motor, så er det altså også der, at det ligesom er virkelig blevet populært. Og det er selvfølgelig i kombination med moderne ekkolod som Livescope her, at det bliver rigtig giftigt. Der er jo masser af danskere, der har en flydering i forvejen og har ligesom snuset til flyderingsfiskeri i et eller andet omfang, men det er bare en helt anden kategori med de her to ligesom nyudviklinger i det her fiskeri. Det er vores gode ven Thomsin Tobin, som har introduceret os for det, og ham har vi fået et rigtig godt venskab med, og også Flow Plus, som er producenterne af de her Rolls-Royce flyderinge her. Så vi er meget spændte på, hvad det kan gøre i vores fiskeri. Jeg skal starte med at sige, at jeg har 2 både, som jeg elsker overalt på jorden, og det vil jeg altid gøre. Det der er sagen med en trailerbåd, det er, at det kræver altså typisk en hel dag. Du skal lige ud og hente båden og lige anægte på, og køre ud til en trailerrampe og op og i og alt det der. Når du kommer hjem, skal du lige vaske båden osv. Der er lidt i det. Fidusen med en flydering, det er faktisk, at den kan bo i ens bil. Bare sammen med gradet, sammen med elektronikken og det hele. Og kan du slippe lidt tidligere en onsdag aften, med 2-3 timers fiskeri, der er sagen bare, at du kan fiske super effektivt på den her måde, og virkelig få noget ud af de der korte ture. Og er man familiefar, har man et krævende job osv., så ved vi alle sammen, det er vildt svært at komme afsted i weekenden, men måske er det faktisk i virkeligheden lidt nemmere at tage de der småture en gang imellem. Og det kan det her fiskeri altså meget. Det viser at være enormt effektivt i forhold til vertikalfiskeriet, som vi kender, i forhold til søernes rovfisk. Med det her kan du også parkere på afstand af fisken, som du ser på din livescope, og kaste til den osv. Der er masser af muligheder i kystfiskeriet, for havrede fiskere, som ligesom har prøvet det der med at stå i vaders, som kunne tænke sig at tage det et stort skridt videre, som kan måske opsøge pladser, som de ikke ellers har adgang til. Er vandet uklart inde ved kysten, kan man tage ud på ydersiden og finde den vandklarhed, som er optimal for fiskeriet. Fiske længere ude, væk fra de andre, alle de der ting. Så store muligheder i havrefiskeriet også. Og så er der nedfiskeri. Jens har selvfølgelig straks
begyndt at lægge karpeplaner. Kan man dappe karper fra flydering? Og vi så jo i en tidligere video fra Fisk og Fri, hvor effektivt det her var til størfiskeri i Put-and-Take-søer. Så millioner af muligheder, og vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Hvis du føler dig inspireret til at pimpe din flydering, så er der flere forskellige muligheder. Der er dels den mulighed, at du kan pimpe en lidt mere normal flydering, som er den type, som de fleste har i forvejen. For mit vedkommende, der er det en Kinetic Admiral, jeg har her. Det er en PVC-flydering, og det betyder, at den er i princippet Float Plus ready, fordi de pads, de glue pads osv., du bruger, de limer på PVC. Og der kan man simpelthen tage Float Plus motorens beslag og lime op på undersiden af en flydering som den her. Så har man elmotor på sin helt almindelige flydering. Sådan en flydering som den der, den er fantastisk, super fed. Jeg har haft virkelig stor glæde af den. At den er lille og nem at slæve ud til vandet osv. Men ulempen, hvis man kan snakke om en sådan flydring, det er, at punkt 1, den fysiske størrelse gør, der grænser for, hvor mange fittings man kan have på. Punkt 2, der sidder i forvejen fittings på. For eksempel her, der er fittings til åre og til tværpinden der. Og de fittings, de vil være i vejen, når du skal sætte Ecoloss pads på og transducer osv. Så sådan en flydering her er perfekt til rigtig mange formål og til en lille, lette, hurtige tur, hvor du ikke skal have særlig mange ting på andet end en elmotor. Men skal du op og have helt udstyret på, så bliver man rent fysisk nødt til at have en større flydering, som f.eks. Float Plus'eren her, som jo har den fordel, at der er ikke monteret noget som helst i forvejen, når du køber dem. Det betyder, at du kan sætte alle dine pads til dine fittings og skærme og transducer og alting. Det kan du sætte fuldstændig, som det passer. Så der er fordele ved at begge ting. Man kan fx gøre, som jeg har. Jeg har den lille flydering her til den super hurtige tur, hvor jeg bare skal bruge en elmotor, hvor jeg ikke skal bruge min marine elektronik osv. Og så har jeg den store til når det er den helt dyre udgave med livescope og skærme og så videre. Så der er mulighed for enhver smag med det her. Først vil jeg lige vise dig, hvordan du sætter motorbeslaget på undersiden af din PVC-flydering. Det er super simpelt. Og bagefter så går vi i gang med at vise dig, hvordan du sætter alle pads og fittings på den store udgave her. Så det er bare med at komme i gang. Når man skal sætte sin glue pads på, så skal man selvfølgelig sørge for, at flyderingen er pustet ordentligt op. Og når man kigger på de ventiler, der sidder på flyderingen, så kan man se, hvor mange bar eller PSI de skal pustes op til. Så det første man gør er altså, at man tager skruelåget af ventilen, puster den op til det rigtige antal bar, og gør det på begge punktongerne. Så er det vigtigt at huske, at når man har sat sin glue pads på, at luft udvider sig, når det er varmt, og trækker sig sammen, når det er koldt. Så det vil sige, at når man tørrer sin glue pads, når de hærder, så skal de gøre det ved den samme temperatur, for at det bliver et godt resultat. Så det vil sige, starter du med at lime den ind i stuen, så lad dem tørre og hærde 100% ind i stuen, inden du tager dem ud. Nå, men nu skal jeg vise dig, hvordan man så sætter motorbeslaget på sådan en Kinetic Admiral her, eller det kunne også være en anden flydering af PVC. Man sørger for, at den er pumpet ordentligt op og strakt ordentligt ud, så det man limer på er fuldstændig straight. Og så sætter man ellers motorbeslaget på, det skal vende sådan her, så man sætter motoren i den her vej fra. Og afstanden mellem kanten af motorbeslaget og kanten af her skal være 14 cm. Så det er vigtigt, at den er fuldstændig pinjeorienteret korrekt i forhold til længdeakse og bredden, så at man ikke styrer skævt. Og så sker der altså det, at man monterer motorbeslaget her, og når det er limet på, så limer man den her ovenpå. Den bærer ikke så meget, men det får det til at se pænere ud og forstærker kanten en lille smule. Og så heroppe, der skal man have lavet et hul, som ledningen fra motoren og propellen kan gå op igennem til batteriet, der sidder på den anden side. Og der gør man simpelthen det, at man får sådan, med i parken, der får man sådan to ringe, der skal sidde på hver sin side af hullet. Og der tager man en spritmarker og markerer, hvor hullet skal skæres. Og så gør man det en lille bitte smule større end indersiden af her, sådan så at når man sætter de to ringe på hver sin side, så kan man lime dem sammen, både på PVC'en, men også så de limer sammen til hinanden her i kanten. Og så får man et fuldstændig perfekt hul, som er forstærket til, at ledningen kan køre op igennem. Så nu går vi i gang med at gøre det og vise dig, hvordan man skal gøre det, så I kan se det i detaljer.
Vi har varmet monteringsbeslaget op med varmepistolen, og så får den en gang lim helt ud til gæld. Så mangler vi bare ringen, der forsejler udenom. Den får også lige en tur med limen her. Kommer ringen på her, som lige forsejler den sidste her. Lige på begge ringe her. Og så sætter man den på her. Der er hullet er en lille smule større, så de i et eller andet omfang hæfter på hinanden. De to ringe her, når man sætter dem sammen. Så skal vi jo i gang med at have monteret alt det her. Alle vores fine fittings skal monteres med sådan nogle Scotty glue pads her, som det hedder, som får lim på undersiden her. Og så er der fire bolthuller her, hvor boltene går ind i og kan fastholde det, man nu skal sætte fast på sin bælgebåd. Vi begynder med det vigtigste, Garmin-elektronikken. Igen spiller det en hovedrolle i det her fiskeri, så man skal selvfølgelig have en ordentlig skærm. Den kan man med fordel sætte, jamen altså sådan cirka her. Det er jo nærmest en optimal læseafstand for sådan en 12-tommer skærm som den her. En 9-tommer skærm kan også gøre det fint, men sådan cirka her i hvert fald. Det primære, man gerne vil have vist på sin skærm, det er jo faktisk Echolots-billedet fra Panoptix livescope. Der skal jo en transducer ned i vandet. Det har vi også ordnet med sådan et Scotty mount som det her. Det skal sidde forholdsvis langt nede, for at man kan få transducer ned i vandet. Og det er jo sådan et kuglebeslag her, så har man brug for at trække den op af vandet, for eksempel når man sætter båden i og tager den op igen, så er det super nemt. Med tiden tror jeg, at vi laver et eller andet, så det her beslag bliver drejbart. Man kan godt lige løsne det i kuglen her, og så dreje det ned på selve polen, men man kunne lave en håndtagsløsning senere hen. Så er der remoten her til motoren. Den kommunikerer med kontrolboksen, som er bag ved mig. Man kan sætte en hånd fast på båden, det vil man nok gøre. Altså have den mulighed i hvert fald. Og det skal være cirka, altså det vil sige lige ved hånden. Og man skal lige tænke over, når man fighter fisk, hvilken hånd har man så stangen i, så man kan betjene fjernbetjeningen naturligt, mens man fighter fisken. Jeg bruger faktisk venstre hånd, så jeg vil have den herover. Men ellers så bliver den også leveret med sådan en halsstrop her, så man simpelthen bare har den rundt om halsen, og den kan klikkes ud af den ene og sættes ind i den anden, som det nu passer. Remoten her er flydende, så skulle man tabe den i vandet, så mister man den altså ikke. Så er der batterierne til selve motoren. Jens og jeg har valgt at have et backup-batteri, altså 2 i alt. Det er sådan nogle 16 volts batterier her, som kan trække den her motor i rigtig mange timer. Men for en sikkerheds skyld har vi købt rigeligt batteri.
Og de vejer jo, selvom det er lithiumbatterier, så vejer de trods alt lidt. Så man skal lige tænke i ligevægt, og det skal man selvfølgelig generelt, når man indretter sådan en bellyboat. Så vi sætter et batteri i den ene side her, og i den anden side her. Og der skal det jo altså være sådan, så det er nogenlunde smertefrit at skifte om kablet mellem batteriet og kontrolboksen, hvis man løber tør. Men det, som de sidder her, vil det være super tilgængeligt. Så ellers her foran, så har vi et lille bord her. Man skal jo lige kunne sidde og række lidt, binde et blink på, eller hvad man nu skal. Og det er jo altså også helt afgørende, at man har plads til en kold pilsner her i kopholderen. Den sidder altså helt fast på bordet her. Vi har også sat en stangholder fast. Det gælder også vores kamerapole her. Det er jo derfor, vi tager ud og fisker. Det er jo for at fange en stor fisk og tage et billede, vi kan poste på Facebook. Så det skal vi ikke gå glip af. Den vil man sætte herude. Den må godt være lidt på afstand, og man har jo en masse justeringsmuligheder med sådan en arm her. Men fidusen er jo, at den her type action cams, som man typisk vil bruge, altså et GoPro eller et Garmin-kamera, er jo stemmebetjent. Så der vil man bare sige GoPro, take a picture, og så tager den altså billedet, uden at man behøver at trykke på noget. Hvis vi kigger bag på flyderingen her, så har vi altså som sagt de 2 batterier til motoren her, et i hver side, og så har vi så et 12 volt batteri til elektronikken, altså ekkoloddet. Og det er klart, altså der er nogle vægtovervejelser her, der er også lidt økonomi i det, altså i forhold til det der med backup altså hvis man løber tør, så skal man være opmærksom på, at Garmin-elektronikken kan jo faktisk fungere op til 36 volt. Så det er fuldstændig uproblematisk at bruge et 16 volts batteri, som ellers er lavet til motoren, til ens Garmin-elektronik. Så det vil sige, hvis man har lidt overvejelser der, så kunne man gøre det, at man købte de her to 16 volts batterier som dem her, og som udgangspunkt træk sit elektronik fra det ene af dem, og hvis man så løber tør og lige skal humpe hjem, så hiver man altså Garmin-elektronikken ud og sætter sin motor til batteri nummer 2. Men vi har altså valgt 3 batterier, 2 til motoren og 1 til elektronikken her. Dem til motoren er de tungeste, så de sidder altså som sagt i hver side. Og så 12 volts batteriet her er ikke så tungt. Det kan med fordel sidde ved siden af kontrolboksen her til motoren. Den vejer næsten ingenting. Bemærk i øvrigt på den kill switchen her, altså dødmandsknappen her, som man bør sætte fast i sit bælte eller noget. Så hvis man falder i, så stopper motoren altså. En anden ting man skal have sat fast, det er jo sin Lightscope Blackbox. Den kan sådan set sagtens sidde i taskerne på armlænet her. Man vil også kunne lægge den her i bunden her. Jeg tror faktisk, at jeg vælger at sætte den oppe på selve sædet her, så den er ligesom fri af bunden her. Og så kommer den måske lidt mindre i karambolage med tasker og de ting, man kunne finde på at lægge her bagpå. Jamen lige om lidt, så skal vi snakke om, hvordan man limer alle sine fittings fast på bellyboaten her. Selve motoren, det er faktisk den nemme del af det. Køber man en floatplus bellyboat, så sidder beslaget allerede på her. Det er sådan et slide-in beslag, hvor man simpelthen bare lige presser motoren ud her. I sidste nyk, så er den der. Og så sidder der en lille split her, der gør, at den aldrig kan falde ud. Og så er man klar. Kablet her går op til en kontrolboks, som er ligesom det der snakker sammen med fjernbetjeningen, og som så bliver forbundet til batteriet. Så det kabel går bare op igennem det dertil indrettede hul her, og så er man klar. Så er der ikke mere, der foregår på undersiden af bellyboaten her.
hvis man virkelig vil kæle for det hele med at få en helt optimal placering af sine gluepads, så bør man faktisk være opmærksom på en ting, som er, at i det man sætter sig ned i den her stol, jamen så trækker man jo det hele sammen. Så det vil sige, at det der er opad, når man ikke sidder på sin bæltebog, det er så noget andet, når man sidder i den. Så det hele skal faktisk rykkes en lille smule længere ud, end man ellers tror, for at sidde rigtigt, når man sidder i bæltebogen. Nu er vi i gang med at markere præcis, hvor de enkelte gluepads skal sidde. Og som alt andet her i livet kan det godt betale sig at gøre sig en lille smule umage. De her gluepads kan godt varmes af igen, hvis man får begået en fejl, men det er selvfølgelig pænest, at de kommer til at sidde rigtigt i første omgang. Så er det markeret, hvor alting skal sidde med malertape her. Så nu er det alvor. Nu skal vi have sat det hele fast. Det sker jo altså ved, at man med en varmpistol varmer den her op. Og det har sådan set kun det formål at gøre den helt blød, så den fuldstændig former sig rundt omkring pontonen her i det her tilfælde. Og så med en almindelig pensel påfører man limen og sætter den på plads. Og så bruger man altså, det er nok en god idé at være to, et nyt stykke tape til bare lige at fiksere den, hvor den skal sidde. Efter en 3-4 timer sidder padden sådan nogenlunde fast, men den holder først fuldstændig efter 24 timer. Og der er det altså, at man skal prøve at holde en nogenlunde konstant temperatur, og sådan ikke pille for meget, indtil altså dagen efter, hvor det hele sidder fuldstændig fast. Vi varmer op. Så skal der lim på. Ikke for tykt og ikke for tyndt. Og det er vigtigt at jeg er helt sikker på, at man får lim ud i hjørnerne, fordi det er der størst risiko for, at det kan løsne sig. Og så er det på med den her. Og man skal lige, hvis man har en OCD, så skal man selvfølgelig sørge for, at logo og det hele sidder rigtigt. Og så på med den. Og den kan godt sådan lige flyttes lidt, når den rører. Yes. Og så på med et polystrimler tape. Godt stramt. Den skal faktisk have hele vejen rundt i kanten her, for at blive presset maksimalt på. Det her det er jo den pad, som bærer mest vægt, fordi det er den skærmen sidder på. Og den er så oven i købet også ligesom foldet rundt om pontonen her. Så det er altså den, der skal allermest pres på. Så man skal ikke spare på tapen her. Det er altså bare at give den, hvad den kan trække. Man kan se, der sidder sådan nogle D-ringe her, som tager vægten, når man sidder i stolen. Og der medfølger et par ekstra af de her D-ringe, som man kan bruge til, man kan sætte dem, hvor man vil, og bruge dem til fortøjninger eller til at sikre sin bagage. Når limen på alle dine gluepads er helt tør, så skal vi til det næste skridt. Og det er altså at skrue de her Scotty standardbeslag ned oveni, som er dem, der bærer alle de fittings, som du ser her på båden. Og det man gør, det er, at der følger simpelthen 4 bolte med, som man simpelthen skruer ned gennem beslaget og ned i toppen af de her gluepads. Og så er du ellers klar til at sætte alle dine fittings på. Ja,
alle de her fittings, du kan se her, der er en del forskellige dele, og det kan godt være lidt en gang Tetris at finde ud af, hvilke nogle dele, der passer sammen til for eksempel kamerastativ, armen og til transducer-armen og til de andre fittings osv. Så for at gøre det nemmere for dig, så har vi samlet alle de dele, du skal bruge på nogle lister til sidst efter rulleteksterne, og de refererer til de lister, som er Scotties officielle varenummer. Ja, måske skal vi lige vise, hvad det er for noget ekstra udstyr, vi bruger til flyderingene her. Der er en Spinlock CO2-redningsvest, der er mega kompakt og super let, som giver en god kastekomfort, og det er meget rart med en lille kompakt vest, når man sidder i sådan en mindre flydering. Så er der et par ScubaPro Seawing Nova svømmefødder, som udover at de har en virkelig god kraftoverførsel, når man padler, så er de flydende, og det betyder, at de ikke synker til bunds, når man taber dem, hvis man taber dem. Det er jo meget fedt. Og spændingssystemet, der sidder omme bagpå, det er super nemt at betjene. Det er simpelthen bare en elastik, man sætter på. Så det er nemt at deale med også, hvis man er kolde fingre og så videre, bare skal se at komme afsted. Så det kan vi klart anbefale det her. Det er altså noget, der virker til de her flyderinge. Ja, men så har Lars og jeg fået sat alle fittings på, så vi kan have skærm, transducer, batterier, bord, kopholder, stangholder osv., fjernbetjening, alt hvad man kan drømme om, kamerastativ, det hele er der. Beslaget til flåtposten, det sidder automatisk på flåtpost flyderingen, men jeg har også fået opgraderet min gode gamle Kinetic Admiral med en Float Plus motor, så jeg også kan fræse derud og sejle lynhurtigt med den lille flydering her. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og fiske. Og det er blandt andet det, som de næste par videoer i serien kommer til at handle om, hvor man bruger det her til forskellige former for fiskeri. Vi kommer til at kigge på alt fra kystfiskeri til søfiskeri og kystnær fiskeri efter torsk osv. Men alt det her, det kommer senere, så du kan roligt glæde dig. Vi ses derude.